Mit navn er Mohamed Faour, og jeg er instruktør på DGI's fodboldskoler. I dag vil jeg vise jer et udklip af vores øvelser, som er kategoriseret under Fast Skills Hurtigt Fødder. Så velkommen til. Ja, de saver et bold herop. Han tager imod, dribler. Han skal enten score den her vej herind, eller vende om og score den her vej herind. Så her der får du arbejde med sidevendt, en mod en situationer. Det gælder om at komme i fart herover. Det er dribling. Det gælder om at sætte ham af herover. Det er jo finter. Det gælder om at vinde forbi modstanderen og score, så får du arbejde med vinde. For at lykkes med den her situation, der er det vigtigt, at man dribler i nogle vinkler. Så får man modstanderen ud af balance, fordi han skal så forflytte sig selv hele tiden i forhold til den retning, jeg bestemmer. Og når jeg så har lyst til at sætte tempo på, jamen så kan jeg sætte ham af og køre igennem. Jeg har fokuseret på den offensive i dag, så derfor så vil jeg ikke have for lange dueller på mere end 20-25 sekunder. Men det gør også, at ham, der har bolden, fokuserer kun på en ting, det er at sætte den mand af, fordi jeg har så kort tid til at gøre det, og det vil jeg gerne have.